Havde I dårlige karakterer, eller kom I bare ikke ind på en anden uddannelse, eller hvordan? Det var et fjollet spørgsmål. Roskilde Universitet, i daglig tale RUC. Kendt som et absolut elendigt universitet, der gennem følerunder og fællessang uddanner krænkelsesparate hippier til et evigt liv i arbejdsløshed. Vi i dag tager herud for at snakke med de unge, der alligevel har valgt at gå her, og for at finde ud af, om fordommene faktisk passer. Jeg tænkte faktisk på, jeg kan ikke have det her på jo. Jeg ser jo helt normal ud. Bare lige 5 minutter. Hvad siger du så var, mand? Er det for meget? Går du på RUC? Ja, det gør jeg. Hvad gik galt? Det gør så også ikke så meget faktisk. Det var min egen beslutning. Du var måske altid drømt om at være arbejdsløs. Hvor mange gange er I søgt ind på et andet universitet, inden I kom ind på RUC? Nul. Godt, det er lige meget. Jeg har faktisk taget en test med, så lige at teste jeres politisk korrekthed. Ja. Eskimois. Er I ikke krænket? Ej, jeg kan godt se på dig, du er krænket nu. Jeg vil bare gerne høre, om det er rigtigt, at man godt kan bestå et eksamen her på RUC uden at møde op. Det tvivler jeg stærkt på. Man kan ikke sådan, der danser ud af den eller sådan. Danser ud af den? Jeg tror, vi har fundet noget undervisning. Undskyld. Ja, jeg sidder bare og bliver lidt forvirret lige nu, fordi der har været ret meget sådan undervisning. Og jeg tænkte bare på, hvornår skal vi snakke om følelser? På en skala fra, lad os sige, Alternativet til Enhedslisten. Hvor ligger I så politisk? Alex Vanderflag. Ja, jeg kan godt se, I bliver rasende nu. Ej, I bliver rasende. Du bliver rigtig rasende lige nu. Jeg kan se vreden i dine øjne. Puh. Er det ikke svært at få vejret, når man har siddet inde nede i bunden? Ja, altså, Jens? Nej. Jeg rukker, og I ender jo totalt arbejdsløse. Nej, jeg er ikke bekymret for os rukker overhovedet. Tallene ser vildt dårlige ud. Ja, de er ikke rigtige. Passer tallene ikke? Det passer ikke. De har ikke noget problem med arbejdsløshed. Jeg har fået helt op i det røde felt, og jeg er ked af det. Og jeg håber, I er okay. Jeg håber, I klarer det. Det gør jeg virkelig. Hvad er den mest absurde fordom, I har hørt? Nej, jeg skulle rundt kreds. Nå, jamen, det skulle være nogen helt ud af hampen. Det skal være noget, I ikke gør. Vi er nu taget i kantinen på RUC på jagt efter noget såkaldt fællessang. Det virker bare ikke sådan lige til, der er noget. Så starter vi bare. Så går de andre joiner, vel, tænker jeg. Ja. Please, cut camera. Jeg står her og ligner en kæmpe idiot. Der er ikke nogen historie her. Vi kom her for at gøre grin med rukkerne, og de bliver ikke engang krænket og noget. Jeg går ind for sex uden samtykke! Ingenting. De har normal undervisning. De ser normal ud. Jeg har ikke set en eneste rundkreds. Glem det her. Jeg glem det. Cut. Det er slut. Der er ikke nogen historie. Alex, økonomiske politik er fornuftig.